Lederen af Nykøbing Sjællands Bibliotek har fået nyt job og skal være forstander på Marienlyst Højskolen. Jesper, bibliotekerne, det var nogle steder, hvor man i gamle dage skulle have sultsko på, og hvor hvis det var med blader i en avis, så sagde alle, ja. I dag er der liv og glade dage på bibliotekerne, og I elsker, når folk de morer sig og hygger sig og har det godt. Ja, og det er jo lidt, jeg kom lige til, da du sagde, jeg har den her på, hvor der står A Quiet Place. Det er slet ikke det, det er i dag, og det er ikke timet, at jeg har den her t-shirt på. Nej. Nej, altså det er rigtigt, altså bibliotekerne i dag er, altså det er jo vores dags forsamlingshuse og kulturmødesteder. Vi har hundredvis af mennesker, der kommer på vores bibliotek her i Nykøbing hver eneste dag, drikker kaffe og sidder og hygger sig. Foreninger, der bruger huset og så videre. Så ja, det er noget meget andet. Ja. Og det er lige før, jordmøderne de har et kort med, så børnene bliver meldt ind i biblioteket. Ja, givet det bare så vel. Altså, det var faktisk en meget god idé. Altså, ja. vi samarbejder med både dagplejer og børnehaver, og med sundhedsplejerskerne her i kommunen, for netop at få den nye generation af lånere, brugere med ind på biblioteket. Ja. Men bibliotekets største udfordring i dag, altså det er faktisk at få fat, måske ikke så meget de yngre, men de unge mennesker, der kunne det være rart, hvis de alle sammen havde fået lånekort af deres jordmor. Ja, men det kan man vel ikke gøre noget om med, fordi de sidder med deres iPhone eller iPad eller hvad de har, og læser ikke bøger. Kan man overhovedet ændre det på noget som helst måde? Ja, det kan man. Hvordan? Altså, det er derfor, vi tager fat i dem. Tager fat i dem allerede i vuggestuer og dagplejer. Jo, nu tænker jeg på den generation, der sidder med deres... Ja, når de først er nået dertil. Ja. Jamen, det er der, hvor, altså, hvis vi har fat i dem tidligt, og ligesom gør dem opmærksom på biblioteket, det tilbud, der er her, og det fællesskab, der de kan være en del af, så tror jeg, at vi kan i hvert fald så nogle frø, og så tror jeg også, at vi skal, eller ikke tror, jeg ved, at vi skal møde dem der, hvor de er. Altså, vi har masser af digitale tilbud på bibliotekerne også. Vi holder i stigende omfang kurser, workshops, hvor vi prøver at kigge også kritisk på det her med kunstig intelligens og fake news, og hvad det er, man skal i det hele taget være varsom med, når man begår sig på de sociale medier. Og så er biblioteket også noget andet, fordi jeg har nogle aftenarrangementer, hvor der sker nogle ting, hvor jeg involverer lokalbefolkningen. Ja, altså dels er der sådan den rene biblioteksdel, hvor det jo er forfatterforedrag og litteratursalon og så videre, men i huset her, og også i Asnæs, hvor vi er, og bibliotek, altså der har vi sådan i gode sådan en gammeldags kulturhus her i Nykøbing af det Parkhuset, hvor der er folkekøkkener, og hvor der er koncerter og spil sammen arrangementer, og hvor der dagen igennem, vi har en 4-5 foreninger hver dag, der bruger vores hus også. Så jo, det er rigtig meget andet. Altså, det er det her mødested, vi snakker om på tværs af generationer, og folk, de kommer her. Og så er det vel også en fordel for jer, at kommunen har, der er nogle ting fra kommunen, man skal ned og hente på biblioteket. Ja, det er rigtigt. Så man på en eller anden måde er tvunget, hvis man skal have et pas eller et kørekort. Eller hjælp på anden vis. Altså, det du mener, det er, at vi også rummer borgerservice, og det gør vi lige præcis. Ja. Og vi rummer ikke bare sådan den klassiske borgerservice med pas og kørekort, som du nævner, men vi også, altså, vi har borgerservice light. Nu står jeg selv og passer informationen hernede i dag. Altså, der kommer folk, der har allerede været et par stykker, som skulle have hjælp til, lige nu har de fået en ny telefon, og hvad gør vi så med MitID, der skal overføres til den nye telefon, eller... Ja, det er jo alt. Altså, det er batterier i høreapparatet, det er ansøgning om pension osv. Og vi er, i al beskedenhed, så er vi det eneste sted i Odsherred, hvor man kan møde kommunen uden at skulle bestille tid. Altså man kan bare komme herned, og det er der rigtig mange borgere, der benytter sig af. Jeg har hørt, det kalder man service. Det kalder man service. Og vi sætter en ære i, at folk de, går glade herfra og er blevet hjulpet på en eller anden vis. Altså det kan godt være, at vi ikke kan hjælpe dem sådan lige her nu. Men så kan vi som minimum jo i hvert fald hjælpe dem med at få en tid hos vores kolleger op på Rådhuset, hvis det er en byggesag for eksempel, de skal have hjælp til. Så alle medarbejdere, de har det her servicegen dybt begravet i sig, og de smiler, når de sender glade borgere afsted. Men det må jo kræve rigtig meget af medarbejderne på biblioteket, for I skal hjælpe folk. De har et problem, de har gjort noget, så deres telefon ikke virker. Ja.
Og så er det fat i skruetrængeren. Ja, altså vi har jo vores begrænsninger. Jeg tror, at det med skruetrækkeren, så har vi faktisk, altså når vi snakker skruetrækker, så på biblioteket har vi det, vi kalder for, eller det der hedder en repair café. Så hver mandag mellem kl. 9 og 11, så sidder der 5-6 friske frivillige op i vores aktivitetscenter. Der kan man komme med sin telefon, hvor skærmen er gået i stykker, eller med sit modeltog, som ikke virker, eller sin rørmaskine osv. Og de reparerer en meget stor del af det, som folk de kommer ind med. Vi kan meget. Det er da helt vildt for de gamle, at få lov til at sidde her og gøre noget, som ja. De er gode til. Ja, det er og folk er glade. Ja, og det er netop, altså det er faktisk sådan en af de få ting, hvor det sådan er en indtil videre for ren mandeaktivitet. Det er pensionerede EDB-folk og ingeniører og elektromekanikere osv., som sidder der og tager imod ting og reparerer dem. Og det er meget populært. Så det næste, det bliver vel sådan et læbestiftkursus for kvinderne? Ja, jeg tror, at læbestift, nu tror jeg, det vil vi nok lære andre om, men sådan noget med og nu skal vi jo passe på, dig og mig, og skille mænd og kvinder ad på den måde, men der er mange, der kommer og spørger om hjælp til et eller andet, der har med deres tøj at gøre, som er gået i stykker. Altså nogle symaskiner og nogle frivillige, som kunne håndtere det. Ja. Det kunne også være mænd. Det kunne være fedt. Ja. Ja. Jesper, hvor længe har du været her på Nykøbing Sjællandsby Bibliotek? Det har jeg siden november 17, så det er 6,5 år. Ja. Der er sket meget på de 6,5 år. Ja, det er der. Der er fuld fart på. Ja. Det var der også før. Altså, det var nogle gode støvler, jeg trådte ned i, men der er sket masser. Ja. Hvordan kan man følge med? Fordi altså, I skal på kurser, I skal en hel masse ting. Medarbejderne skal udvikles. Hvordan kan man følge med? Der er jo virkelig gode kolleger her på bibliotek og i borgerservice også. En stor del af det arbejde her, altså det er sådan den der kreative udvikling, vi har i fællesskab i hverdagen. Og det er vi gode til. Og folk, dem der er ansat her, de holder rigtig meget af deres arbejdsplads, og vil gerne, altså det er hjerteblod. Det er en ambition om ikke bare den service, vi snakkede om før, men også i det hele taget at udvikle nye aktiviteter. Så det sker. Og så skal man selvfølgelig på kursus og så videre, men det kommer man også i et eller andet omfang, når vi har råd til det. Er du glad for at være her? Ja, rigtig glad for at være her. Hvorfor forlader du så stedet? Ja, det er et virkelig godt spørgsmål. Det er da tarveligt. Ja, det er det. Og hvis du nu havde snakket med mig for et halvt år siden, så havde jeg sagt, at jeg bliver 62 næste gang. Så havde jeg sagt, at det her det er de næste 6-7 år. Så det vil være en god måde at afslutte mit arbejdsliv på. Men så dumpede der en avisannonce ind en tidlig morgen, hvor min kone og jeg sad og bladrede i, det var Kristelig Dagblad, om et forstander parstilling på Falster. Og først sagde jeg det med Lene, min kone, først sagde hun, var det noget for os? Og det så rystede vi sådan lidt af, men så voksede det lidt over nogle dage. Og så tog vi ned og besøgte dem dernede og blev enige om, at det her, det kunne vi gøre godt sammen. Så når du spørger hvorfor, altså det er en ambition om for det første at videreføre og drive en rigtig god højskole for seniorer. Og så er det også et ønske om at gøre noget tæt sammen med min kone. Altså tænk at kunne gøre det. Vi er rigtig gode sammen. Og tænk at kunne gøre det at have en fælles arbejdsplads på den måde. Det glæder vi os til. I glæder jer til at være sammen, og så alligevel 24-7, der skal I lave noget hver for sig. Ja. For hele altså, vi bliver jo værtspar på den her. Altså, det er jo en seniorhøjskole. Der er 4 seniorhøjskoler i Danmark, som i modsætning til alle andre højskoler, så har de kun ugekurser. Det vil sige, uge efter uge, hver søndag, så dukker der 80 nye kursister op, som vi er værtspar for. Vi tager imod dem, og vi er dem, der binder deres ophold sammen i løbet af ugen. Og det er 24-7. Jeg ved ikke, om det er værd for sig. Det er noget af det værd, noget af det, der er vi også sammen. Ja. Så hver søndag, så holder I en lille introduktionstale, ja. Som var den samme for et halvt år siden, for 2 år siden, for 5 år siden? Altså, så man skal jo ikke gå i stå, men man kan sige, at de praktiske informationer er selvfølgelig mere eller mindre de samme. Og lige præcis søndag, ja, den ligner nok hinanden
den ene efter den anden, men ja. så er der jo, så skal vi holde foredrag og morgensamlinger og undervise og med på udflugter og planlægge katalog. Så der er nok at tage fat på. Og lave lønregnskab. Lave lønregnskab. Ja. Og lave madplan. Ja. Og den er lagt for den kommende uge, og det er samme uge. Det er samme hver uge. Nej. Jo. Han er en rigtig dygtig kok dernede. Han hedder også Jesper. Vi skal jo ned og snakke noget mere med ham. Men jeg kan se på Facebook, når folk de går hjem, så siger de tak for mad. Men det vi skal være opmærksom på, egentlig både med mad og med foredrag og i det hele taget, hvad der foregår nede på skolen, det er, at der er mange, faktisk ret mange, der kommer igen på højskolen 2-3 gange i løbet af et år. Så nytter det ikke noget, at det er same procedure. Hvidkålsuppe om mandagen. Ja, grød om tirsdagen. Nej, der skal vi udvikle os. Det kommer vi til. Jesper, det er jo, man kan jo roligt tage ned og så sige, at jeg interesserer mig ikke for det. Så er der noget andet, man interesserer sig for. Ja. Så ægtefællerne kan få oplevelser hver for sig, selvom de ikke har samme interesser. Ja. Altså det der er, sådan et ugekursus eller 14-dageskursus, vi har begge dele. Altså det er, der er nogle ting, som er fælles for alle, der er dernede. Altså det er foredrag og morgensamlinger, og som regel er der også et åbent hus arrangement, hvor folk kommer ind udefra til folkekøkken, og et foredrag med en eller anden sådan penge fra udefra. Men ellers så vil det være, så er eftermiddagen, altså det er, der er skiftende, altså der er 4 forskellige hold, man kan melde sig på. Og det er alt fra ornitologi til noget, der har med humor at gøre, til litteratur, til cykling, frisk luft og akvarelmaling osv. Så ja, altså der er noget til både den ene og den anden på hver eneste kursus. Jesper, når nu I går her og glæder jer til, at I skal derned og starte, ja, så må I også have gjort det her nogle tanker og ting. Det kunne også være spændende at lave det, og spændende at lave det, og spændende at lave det. Det kan jeg da dele med tro. Det må være skønt. Det er jo helt vildt. Altså vi fik jobbet helt tilbage i november, tror jeg. Og vi har jo næsten ikke kunne være i vores krop af både af begejstring og forventning til, hvad det er, vi skal i gang med. Men vi træder også, ligesom jeg gjorde her på biblioteket, altså træder ydmygt ind i et sted, som har en masse ting, de gør godt i forvejen. Men vi har da masser af idéer. Altså, hvorfor har vi ikke skakkurser? Hvorfor har vi ikke snak- og edkurser? Hvorfor? Altså, der er jo 1000 ting, man kan gøre. Ja. Og hvis vi har lærergruppen med, der er 6 fastansatte lærere dernede, altså, så kan vi jo gøre hvad som helst. Det glæder mig til at få sat et fodaftryk, forsigtigt fodaftryk, i behørig respekt for både det, der er, og for de kursister, der kommer derned. Altså, de 6 lærere, ikke siger, sådan plejer vi ikke at gøre. Ja. Den der sølvpapirsat, den kan sidde godt fast. Det tror jeg ikke, den gør. Altså, det er nogle rigtig gode fyre af det. Det er mænd, som alle sammen spiller musik. Altså, det er jo sådan en del af skolens kendetegn dernede. Det er, at der er rigtig meget musik. De har husorkester, der hedder Maries Mænd. Det er Marieløs Højskole. Ja. Som spiller op både til morgensamlinger og til koncerter om aftenen osv. Jeg tror, de er med på lidt af hvert. Spændende. Ja. Og så skal der være sådan, har de plageret lidt med Roskilde Festival. Der skal være pensionistfestival, hvor de ældre skal sove i telt, spidstelt. Ja, altså nu ikke pensionist, men seniorfestival. Ja, det, senior. Det er vigtigt. Ja, okay, ja, senior. Vi skal lave alarisme her. Men det er rigtigt. Altså, det er noget, som startede for, jeg tror, lige efter corona, altså et par år siden, hvor de om sommeren i 2 dage laver måske mere sådan heartland end en Roskilde Festival. Altså 2 dage, hvor de har 2.000 gæster, der kommer og hører musik og foredrag, og der er danseundervisning, og der er debatter, og alt muligt foregår det i løbet af de 2 dage. Og det er dels for de 80, som har købt ugekursus på højskolen, som er der, og så, altså jeg tror ikke, man bor i spidstelt, men altså Marieløst er faktisk, næste efter Odsager, tror jeg, Danmarks største sommerhusområde. Så der er masser af sommerhus, man kan leje. Så folk de leger
sommerhus. Eller kommer der ned med deres campingvogn på en af de gode campingpladser, der er dernede. Eller autocamper. Eller autocamper, ja. og ja, så på festival sådan et par dage der, det er vildt populært. Jeg glæder mig. Altså, jeg tænker, det er jo en kæmpe opgave. Ja. Alt muligt logistik i det. Men det har de gjort godt, og det kommer vi til at fortsætte med. Så hvis der er nogen, der ligger med sko på, når I rydder op om morgenen, så ved I hvorfor? Ja, eller hvis de ikke kan finde deres sko, så kan vi også hjælpe dem med at finde det. Ja. Jesper, det er jo rasende dyrt at komme på højskole. Hvad med alle os, der ikke har nogen penge? Ja, altså hvis vi starter med at gå ind i rasende dyrt, altså der er jo selvfølgelig forskel på ugerne. Hvis du vil holde jul eller nytår dernede, altså, så er det jo markedspris. Altså så stiger prisen for sådan en uge med jul. Det er også noget med, at personalet skal have ekstra betaling og så videre for det, ikke. Men priserne for en uge hos os med på enkeltværelse med kost og... Du må ikke nævne pris. Det må vi ikke. Det er selvfølgelig noget, der vil rykke på en almindelig folkepension. Og det er noget, der berører mig. Og som vi har snakket med bestyrelsen om dernede, om muligheden for måske på sigt at tænke ind i en eller anden form for højskolefond. Det ved jeg, at Ældresagen og Højskoleforeningen også har nogle tanker omkring, hvor man kunne søge noget tilskud. Men her nu, så er det heller ikke dyrere, vil jeg sige. Men og man kan godt, eller mange vil kunne spare op til det i løbet af et år. Der er vel også mange fagforeninger, som giver tilskud til deres medlemmer til sådan et ophold. Altså, de gør jo rigtig meget for pensionisterne. Ja. Fagforeningerne. Jeg ved det faktisk ikke. Altså, jeg ved, at bestyrelsen på Højskolen Marieløst, altså der sidder et medlem fra Faglige Seniorer, som jo netop er fagforeningsgrundet, ikke? Altså, jeg tænker, vi skal mødes med dem her, når vi starter op. Altså, at de har nogle tanker om, hvordan vi kunne gøre noget omkring det også. Mm. Ja. Men ja. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke på, der er mange mennesker, nej, der er nogle ganske få mennesker, der aldrig har læst en bog, og så kommer de ned og skal læse og høre foredrag og alt sådan noget. Hvordan vil de klare sig? Altså, man skal jo ikke læse en bog nødvendigvis. Altså, jeg fortæller dem om bogen, hvis det nu er. Det, der foregår på sådan en højskole, det er jo rigtig meget... Altså, man skal have lyst til at være med i det her fællesskab, men så får man fyldt på... Min kone snakker om det, hun kalder for det omvendte lommetyveri, hvor man kommer på højskole, fordi man tror, man skal på skakkursus eller akvarelkursus. Og så, det kommer man også, men så fylder vi en hel masse i lommen i løbet af ugen også, så man ikke vidste, men man fik fyldt på. Og det kan være et foredrag om, jeg er ved at forberede et foredrag nu om katastrofer. Jeg har en fortid i Røde Kors også, og er stadig en del af Røde Kors beredskab, så sådan... Så holder jeg et par timers foredrag om, hvad katastrofer er for en størrelse, hvordan vi håndterede corona og den slags. Så det vidste man måske ikke lige, at det var det, der ville komme på det her akvarelkursus, man har meldt sig. Jeg tror, man går glad hjem. Så hvis man træder ind ad døren og har et åbent sind og vil opleve en masse ting, så træder man ud af døren med en kæmpe oplevelse. Fyldt med vitaminer og lyst til at komme på højskole igen, men også lyst til måske at dreje en lille smule på sin hverdag derhjemme. Det kunne godt være en ambition. Jesper, hvor kan man læse noget mere om højskolen? Det kan man på højskolens hjemmeside, Højskolen Marieløst. De har også en Facebook-gruppe, man kan gå ind og blive medlem af og ligesom følge hverdagen i højskolen. Ja, og så er der jo det her fine katalog, de udgiver, som man kan rekvirere ved at ringe til skolens kontor. Det nummer, det finder man også på hjemmesiden. Bæks Herreboutik i Astridcenter har foræret en 300-400 sæt herretøj til Røde Kors, og Bæk, de gør det for at komme af med noget af det, der er for gammelt, og blandt andet så folk, der ikke har råd til at købe et konfirmationssæt, har været inde i Røde Kors og købe et. Bæk vil gerne have lærlingen. Så hvis der er nogen, der kender et ung menneske, som kunne tænke sig at komme i butik, i en herretøjsbutik, så er muligheden der, og det er i Astridcenteret. Jakob, der er rigtig mange mennesker, selvstændige, der sælger tøj.
der beklager sig lidt over, at folk handler over nettet. Ja. Hvordan har I det? Jamen, vi er ikke online på nuværende tidspunkt, men vi er ved at bygge en webshop op, fordi vi vil også gerne have den del af markedet. Men måske ikke rent prismæssigt konkurreres på samme måde, som de andre gør, men et mere et billede, en udstilling fra vores butik her, som kommer online, så det er et rent branding for os at gøre det. Ja. Og selvfølgelig, hvis vi sætter varer ned, så bliver det også sat ned online. Men det er jo fordel for jer at være i et butikscenter som Astrid Center, i stedet for at ligge 10 kilometer fra ja. De andre butikker. Det er det, ja. Også fordi vi får fælles annonceringer, og vi er et overdækket center. Det trækker mange kunder både fra Holbæk og Kalundborg og Nykøbing. Og vi har parkeringsmuligheder. Det er svært, hvor der er en god gade eller andre steder rundt omkring her. Så er der en ting, hvor jeg synes, det er virkelig synd for jer. Tiderne skifter, moden skifter, og I skal købe hjem i 10 forskellige størrelser, og der er kun én størrelse, der går, og så ja. Er der en hel masse, som have på tilbud. Ja, ja. Og det gør også, at og til lige med, så køber vi jo ind til næste år allerede nu. Men det stiller også større krav til den måde, vi køber ind på, og især i samarbejde med vores producenter og leverandører, på hvordan kan de tage varer og tur, vi ikke sælger, så ikke det er os, der binder op med lærerbindingen eller kapitalen, eller vi skal sætte ned, så det bliver på vores regning. Der er heldigvis mange, der begynder at hjælpe og har noget bedre løsning eller samarbejde med dem, hvor vi sender retur her. Man kan faktisk sige, at det jo er nød, fordi der er mange repræsentanter, der har været ude med et jakkesæt, og så... Nej, vi skal ikke have noget i dag. Ja, det er rigtigt. Altså, det er jo en hård branche. Det er en hård branche. Det tænker man ikke på. Og den er endnu hård online, faktisk. Så ja. Ja, det er den. Men vi lever rigtig meget af turister heroppe. Vi har også det største sommerhusområde i Danmark, tænker jeg næsten. Så vores sommerperioder er, der er vi meget travlt, og de kommer igen hver år, fordi vi har tid til kunderne. Vi giver service, i stedet for, hvis man bor inde i København, der har man ikke altid tid til at tage sig af kunderne. Og man kan faktisk leve af service? Man kan leve af at give service, ja. Tro det eller ej. Jakob, I har været meget generøse og forærer en masse jakkesæt til Røde ja. Kors. Og så tænker man, hvor er de flinke? Ja. Og så går pengene til noget rigtig godt, fornuftigt. Ja. Det går rigtig godt. Og det, vi havde selv overvejet, om vi skulle sælge det. Vi har haft det på lager i lang tid, og det er nogle modeller, og det er størrelser, vi ikke umiddelbart sælger mange af hver dag eller hver måned. Så vi kunne have det liggende hernede nu i flere år igen, eller vi kunne vælge at se, om vi kunne komme af med det. Vi kunne også selv sætte en annonce i avisen og få kunder herind, men det ville stadig give en underskud for os. Og så tænkte jeg, at vi kunne måske gøre nogle folk glade, der ikke har samme økonomiske midler som os andre. Så derfor har vi doneret til Røde Kors, og de har delt ud i 6 forskellige afdelinger her. Og det er rigtig godt. Det, de sælger, det, de har fået over fra os af, og det, de sælger, det hjælper til, at der er 50 familier, der får julehjælp fra Røde Kors. Så på den måde er det lige så stor værdi for os. Og man kan også sige, at hvis der er, I sælger sådan et sæt, og de fortryder, efter de har været til fest lørdag aften, så skal I tage det tilbage, og ellers er det dårligt service. Helt sådan dårligt service. Ja. Men til den pris, de sælger derovre, så er der ikke nogen, der bytter. Nej. Så... Ja. Hvordan finder man på... sådan en idé, fordi altså lige pludselig er det jo en konkurrent til jer. Det bliver ikke en konkurrent til os. Der, fordi dem, der vil have det sæt, det kunne vi stadigvæk sælge hernede i kælderen. Og vi gør det for at hjælpe. Det er ikke nogen, vi vil selv kunne sælge til fuld pris. Og der vil man vælge de sæt, vi har på nuværende tidspunkt, dem vi har her. Så den målgruppe, der går med de her bitter og de jakker, om de køber dem her til den pris, eller de køber dem over i Røde Kors, det vil give det samme. Plus at den anden dag så jeg, at der kom en familie ind med en mor og en søn, der skulle konfirmeres. Og de har ikke haft råd til at købe sæt til ham, kunne jeg betydeligt se. Men de var så glade over at have fundet et sæt derovre, så de valgte at gå hen og så købe et slips. Men de var meget taknemmelige for, at vi havde doneret. Og det var, de havde også set det via avisen, at vi havde doneret det over. Så, og det er meget mere værdi for os, end at få 5 kunder ind, der køber det også. Så der har den unge mand fået en positiv oplevelse, absolut. Og kommer til at ligne alle de andre. Ja, det er rigtigt. Jakob, når man er inde og købe et jakkesæt til 35.000, og så står ekspedienten og kigger på en, om kunden kigger på bukserne,
Og så tænkte man, skal jeg komme ned i den pose, hvor jeg har absint? Fordi jeg vil godt spare de 4 kroner. Hvordan har I det med det? Det er også meget mærkeligt, at man skal betale for en pose. Vi har også papirsposer, som er gratis, men det, der kan vi ikke få alt ned i, og de knækker på vej ud. Men de fleste ved, at det er jo ikke os som butik, der har sat de regler, det er EU. Man skal... Ja, og vi kan ikke engang bare lægge prisen ind i varerne, som mange siger, hvorfor gør I ikke det? Jamen, det må vi heller ikke, som ellers jeg gerne vil. Jeg vil gerne give dem gratis ud, men det går altså også, det er rimelig godt, at selvfølgelig plastik ikke bliver delt rundt på den måde. Jo, men altså, man går med noget lækkert. Ja, og så må man ikke have det i en plastikpose. Nej. Det er rigtigt. Ja. Ja. Men hvad, kunne man ikke gøre det, at man siger, jamen, de 4 kroner, det er til EU's? Jo, der er mange, de har selv en pose med, eller en taske, hvor de så har det i. Ja, vi har efterhånden vendet os. Vi har vendet os til, at man ikke bruger plastikpose længere. Ja. Og dem, der kommer ind og spørger, de køber den alligevel, kan man sige. Så, ja. Hvordan ser moden ud i 2025? Den er ikke meget anderledes, end den er i dag. Der kommer lidt... Vi har lige vendt at købe ind. Det er meget jordfarver. Det er det jo til efteråret. Og det bliver det igen i til slut over start næste år, ja. Det må være svært. Dem, der sælger os, eller indkøberne, eller producenterne, der laver det, de ved, hvad der kommer til at røre sig et år frem, og dem læner vi os meget op af. Ja. Og det er også derfor, vi laver de fleste aftaler med dem om, at hvis det ikke det, det sortiment sælges, så kan vi bytte det til det, vi sælger herude. For det er jo forskelligt fra landsdel til landsdel, hvad man sælger mest af. Er det det? Ja. Hvad er forskellen på? Jeg kan ikke sige, hvad der er forskel, men herude, hvor vi har lidt ældre befolkning, end de har inde i København, der er der måske flere, der vil købe den dusje farve frem for den friske farve. Ja. Men i det sorts mange, vi køber, der er den friske farve også med. Og hvis ikke vi sælger den, så bytter vi den om til det, vi kan sælge herude. Er det ikke de unge mennesker, der er mere til friske farver? Jo, og dem begynder vi også at få mere og mere fat i herude. Ja. Og især, at vi har et gymnasiet lækker hop, der også kommer herned. Vi får nye producenter ind, og håber på, at de mærker også er interessant for de unge mennesker, så vi kan få dem med. Og velkommen til Gæsthavs Nye Hagested. Vi ligger tæt på motorvejen til Sjællands Odde og København. Så hvis du skal bruge en overnatning eller vil hygge, måske du har lyst til at se en film i vores biograf, eller måske flyvemaskinen eller et af vores mange andre spil. Måske I har lyst til at spille et shuffleboard, eller bare hygge i vores have. Men har du lyst til at bare kun at sidde på dit værelse, så er det nok ikke her, du skal booke, da vores værelser er meget små. Hvis du er ude efter oplevelser, så bor vi i et smukt område. Og efter en lang dag, så kan du jo slutte af med hygge i Vettebar. Vi ses i Gæsthavs Nye Hagested. Ring for bookning på 40 40 93 04.